Goddag. Vi skal hækle et griseøre til den hæklede gris, som man kan finde på min blog. Du skal til at starte med, så skal du skal hækle i 2 tråde for at give lidt fylde til det her griseøre. For at få en tråd, der er lang nok, så tager du enden af din tråd i den ene hånd, og med den anden hånd så glider du ned ad tråden, så langt som begge dine arme overhovedet kan strækkes. Og når du når så langt, så bukker du tråden der, hvor din anden hånd er, og så får du så den her lykke, og det er her, du skal starte med at hækle fra. Så det her bliver din endetråd. Så laver du lige en glideknude her. Sørg for at have hæklenålen i lykken. Sådan. Og så hækler du 7 luftmasker. Det gør du ved at vikle omkring og trække igennem. Det kan godt være lidt svært, når man har 2 tråde, fordi der ligesom ikke rigtig er plads til 2 tråde på hæklenålen. Men det kan godt lade sig gøre. 7 af dem. Så har du den længde, dit griseøre vil få, plus en ekstra. Den ekstra er der, fordi du skal hækle tilbage nu. Og når du har lavet en ekstra, så bliver dit arbejde ikke kortere. Det næste sting, du skal lave, skal være i denne der. Det vil sige, at du har en på nålen, og så springer du et sting over, og så laver du en kædemaske i det næste sting. Det gør du ved at stikke igennem, vikle omkring, træk tilbage og træk den nye lykke igennem den gamle. Næste sting er en fast maske, så stikker du igennem, vikler omkring, trækker tilbage, vikler omkring og trækker igennem 2 masker. Det gør du en gang til. Slud og røv, så laver du en halv stangmaske. Det gør du ved at vikle omkring, stik igennem, vikle omkring, træk tilbage, vikle omkring og træk igennem alle 3 masker. Så laver du en halv stangmaske igen. Vikle omkring, stik igennem, vikle omkring, træk tilbage, vikle omkring og træk igennem alle 3 masker. Nu tabte jeg jo lige tråden her. Sådan. Igennem alle 3 masker. På de sidste 2 skal du lave almindelige stangmasker. Det gør du ved at vikle omkring, stik igennem, vikle omkring, træk tilbage, vikle omkring og træk igennem 2 masker. Så vikler du omkring og trækker igennem de sidste 2 masker. Så laver du en til, vikle omkring, stik igennem, vikle omkring, træk tilbage, vikle omkring og træk igennem 2 masker. Vikle omkring og træk igennem de sidste 2 masker. Så skal vi have vendt arbejdet. Det gør du ved at lave en luftmaske, vikle omkring, træk igennem, så vender du arbejdet, sådan at spidsen af dit øre vender ind imod din hånd her. Så skal du bare lave fastmasker hele rækken op. Det gør du ved at stikke igennem, vikle omkring, træk tilbage, vikle omkring og træk igennem 2 lykker. Stik igennem, vikle omkring og træk igennem 2 lykker. Så er du nået til spidsen igen. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er ligesom et lille hul heroppe imellem de 2 øverste masker. I det hul skal du lave en fastmaske,
stik igennem, vikle omkring og træk tilbage, vikle omkring og træk igennem 2 løkker. Så skal du lave en luftmaske, vikle igennem, vikle omkring og træk igennem. Og så laver du fastmasker igen. Husk at springe den lykke over, eller den her maske over. Du stikker igennem, vikler omkring, trækker tilbage, vikler omkring og trækker igennem 2 masker. Hele vejen ned til knuden. Stik igennem, vikle omkring og træk igennem 2 masker. Når du når helt ned til spidsen, så kan det godt være, at din endetråd, som du startede med, eller der hvor du startede, at den ligesom kommer lidt i vejen, men det må man lige prøve at rode lidt med. Det passer meget godt, hvis du bare stikker lige under knuden. Stik igennem, vikle omkring, træk tilbage. Jeg fik kun en tråd med her. Sådan. Og vikle omkring og træk igennem 2 masker. Så har du nået helt ned til hjørnet. Så skal vi faktisk have afsluttet denne her. Men for at den ikke ligesom bliver rundet af her på den ene side, så laver jeg en ekstra luftmaske, eller slårølle, en ekstra fastmaske, som jeg laver på den anden side af knuden, altså i det allerførste sten, du lavede på arbejdet. Stik igennem, vikle omkring og træk tilbage, vikle omkring og træk igennem 2 masker. Og i masken ved siden af laver du en kædemaske. Stik igennem, vikle omkring og træk tilbage, og træk den nye maske igennem den gamle. Så tager du den del af tråden, som har en overklippet ende, og trækker den lige igennem den maske, du har nu. Godt. Så kan du lige stramme en gang og binde 2 knuder oven på hinanden. Og så har du dit færdige griseøre. Og du har nu lært 4 sting. 5, hvis man tæller luftmasker og kædemasker for 2. Din endetråd her, som du lige har trukket igennem og bundet med, den skal du bruge til at sy øret fast på med. Hvis du synes, den er for kort, så klipper du bare. Sørger du bare for, at når du klipper denne tråd over, at så sørger du bare for, at den er meget lang, så du har nok at sy af. De andre tråde kan du sådan med lidt snille og en nål væve ind under de sting, der er i kanten af øret her. Så kan de ikke ses. Du klipper dem bare af, når du har nået toppen, så strammer du lige til en gang, så øret krøller sammen, sådan, og så klipper du af, og så trækker du øret ud igen, så kan man slet ikke se tråden derinde bagved. Det var det. Du har lavet et griseøre.